Nu føler jeg, at jeg har stået her nogle gange og sagt, at vi skal mod lufthavnen. Men det skal vi igen. Hey venner, i dag er det den 10. oktober, og klokken den er 11:46. Jeg skal køre i lufthavnen nu. Jeg skal mødes med min klasse 12:30. Jeg skal simpelthen på studietur til Sevilla, som er i Spanien. Jeg skal være der mandag til fredag. Vi skal bo på et hostel. 7 piger sammen. Og jeg tænker, jeg vil prøve at tage med så godt som muligt. Jeg har taget sådan en cozy outfit på, så jeg kan sidde og slappe af i flyet. Men jeg håber, I vil følge med, så vi mod lufthavnen. Anna, det var fordi... Hvor er du sjov. Du har kun det vigtigste med. Jeg har essentials med. Har du lige bukser på? Ja. Ja. Ser det godt, ej, hvor er I søde. Ej, kæft, så meget. Ej, Pia. Anna, det er ungt. Fed med grandma. Stop. Ej, hvor er det sjov. Film mig ikke på den. Kamerarøret, vi lader lige bryde. Okay, jeg ligger her på fødderne her. Klokken er 1:45, og vi hopper i seng nu. Vi ses i morgen. It's all over the way. All the little pieces scattered around. And you can put them in place. Godmorgen. Det er det første dag i Sevilla. Klokken er lige 9. Vi er nede og spise morgenmad. Og vi skal ud og besøge parlamentet. Parlament. We're going to the parliament. Jeg har taget lidt makeup på. Jeg ser stadig rigtig træt ud. Jeg tænker, jeg lige vil lave en lille roomtour. Vi bor i sådan nogle her køjesenge. Det er sådan en rigtig hustle. Hustle. Og så er vi i vores lille pariser-altan. Det er røvhyggeligt. Men vi bor i vores kufferter. Jeg sover der, hvor Chris ligger, og så sover Chris deroppe. Og så sover to piger der. To piger der, og en pige der, det er jo lidt nemmere. Jeg magtede ikke lige stå. To der. Jeg lavede en lille outfit change, fordi det blev low-key halvkoldt. Vejrudsigten sagde, at det ville blive sådan noget 34 grader, og det er 21 grader. Så jeg changede lige. Og så er Alexander Wack på igen. You know the deal. Men vi er vej mod, du har lavet glemt det, parlamentet. Det gør min ødelægger det for dig. Nej, det gør det. Taste. Vi har spist, og nu vil vi finde nogle butikker og shoppe lidt. Og så i aften skal vi nok spise med nogle af drengene. Det er ikke okay. Jeg har lige købt for sådan 600 kroner vintage piger. Bedste køb, men too much. Vi skal mødes med alle de andre nu og besøge en kirke, og vi er nødt til at tage vores genbrugsposer med ind, fordi vi nåede ikke forbi hotellet, så det er forfærdeligt, men jeg laver et haul på værelset. Ej, Pia, det går ikke det her. Hvor er det dig til det her? Tomorrow will be worse. Bare lige så du ved det. Oh my f***. Guys, jeg dør. Jeg kan ikke forklare, hvor træt jeg er. Jeg er på hotellet nu, og nogen er ude på en bar, restaurantting, og nogen er oppe på rooftop i poolen, og jeg ved ikke, jeg har bare ikke det samme batteri. Jeg ved ikke, jeg er så lortet træt. Vi har gået og gået og gået, og nu er klokken 4. Vi står op klokken hvad? 6 eller 7. Jeg bliver nødt til at nok være lidt social, så enten gå ud og finde de andre, eller gå op på rooftop bar. Men jeg tænker lige vil lave mit haul, nu når jeg har været til mig selv. Jeg har fået købt en masse gode ting. Jeg er røvglad, og jeg skal også ud og shoppe lidt mere, havde jeg tænkt. Det første, ordentlig Y2K. 3 euro. Den er røvsød, den sidder f***ing godt. Ej, prøv at se, hvor musty jeg er med mine fødder. Og jeg er lige ved at tisse bukserne, så det her haul bliver hurtigt. Den købte jeg.
så købte jeg i samme vintage butik denne strik, og den er rigtig hjemmestrik, så der er hverken noget logo eller noget. Den sad ret godt, og så kostede den heller ikke super meget. Så købte jeg et par luksus Levi's, nej, Lee jeans til 12 euro. Man kan bare se, det er sådan en god jean, og de sidder godt. Det sidste, jeg købte i den vintage butik, det var den her, og så lol. For den eneste grund, at jeg tog den ud og sådan prøvede den, det var fordi sådan noget grim. Men den sad så godt. Det er en kappa sweater. Den gav jeg 22 for. Det var lidt meget. Så købte jeg en ting mere i en anden genbrugs butik. Også et par rigtig gode, fede Levi's jeans, man kan se. Og de sidder også røvgodt. Ej, det er sådan nogle, jeg er så glad. Jeg har en genbrugsbutik mere, jeg vil ind i, inden vi skal hjem. Jeg ved ikke, om det bliver i dag eller torsdag, vi tager derhen. Fordi i morgen, der er der et så uoverskueligt skema for mig. Vi står op, så skal vi cykle 2,5 timer, fordi det er Spaniens eller Sevillas helligdag. Så alle butikker og alle museer osv. har lukket. Så vi kan ikke shoppe eller noget i morgen. Så det bliver bare cykeltur og så nogle opgaver, vi skal lave. Men det var lige mit lille haul. Nu skal jeg tisse, og så tænker jeg lige gå op på rooftop og måske lige tage en cola med de andre eller sådan noget. Denmark. Yes. I'm from the USA. Seattle? Yeah, USA. Oh. Are you like hiking? Are you hiking, backpacking? Yeah, I've been going for a month. A month? He's unemployed. Did worse than me. May I ask? Unemployed. Hvad laver han? Piger. Hvad skete det der? Mit kamera. Overvej at være født så evnesvagt. Er det vandtæt? Piger? Nej! Og mit kamera er vandtæt. Bror, nej! Vi er på vej ud af døren nu. Vi skal ud og spise med drengene. Det ser godt ud. Jeg tog et powernap på 30 sekunder, og det gør Chris også. Ja, det er fucking løgn. Det sover meget længere. Hvad? Nej, det gør jeg ikke, piger. Det gør Chris. Er det bare godt? Anna. Man. Ved du, hvor hotellet er? Ja. Jeg vil hjem. Lige nu er klokken 2:30. Nu er vi videre på klub, og vi kom ind med fake ID. Det var den nøje, jeg rystede, mand. Jeg har kvalme, men jeg tror ikke, det er, fordi jeg har drukket for meget. Jeg tror, det er, fordi jeg er træt. Jeg sov 3 timer sidste nat. Nu kommer jeg til at sove så lidt, og så skal jeg bare cykle 2,5 timer. Og jeg kommer til at vågne, når alle pigerne kommer hjem. Men det er der ikke noget at gøre ved. Jeg tænker i hvert fald lige at ligge og slappe lidt af, og se om jeg kan få noget søvn. Vi ses i morgen. Ej, jeg falder så meget. Ej, lad være med at sige sådan noget. Jeg sovede 2 timer. Ej, prøv at se mig. Vi skal jo cykle nu. Jeg har købt en myslibar, der ser rigtig god ud. En vand, og så er der part 2 alene på værelset, mens de andre er ude. Klokken 1, og jeg ligger og hører Emma Chamberlain. Boom. Og jeg ligger bare og slapper af, jeg skal have noget søvn. Men det var en god cykeltur. Halla. Jeg tror, at jeg har været på klub for sidste gang i lang tid. Klokken 3:30, og jeg er alene på værelset stadig. Pigerne har været røvsøde til at gå ind stille og roligt, men man vågner stadig, når folk skal klæde om. Og jeg forstår heller ikke, hvorfor jeg er så træt. Altså, jeg synes også, det er lidt mærkeligt. Normalt er jeg altså ikke så træt. Jeg føler bare ikke, at jeg kan tillade mig at ligge mere her nu. Jeg er oppe nu, og klokken den nåede at blive 5:20. Nu er jeg ude med pigerne, vi skal have noget genbrug, tænker jeg. Ej, jeg bliver så irriteret. Prøv at se, piger. Sådan alt er sådan helt hvidt. Nå ja. Hvad har jeg gjort? Ej, okay. Push. Nå, vi klarer lige lyset. Jeg er ikke så prof. Jeg skal sige. Vi har fundet 3 vintagebutikker. Vi har faktisk fundet 4, men den første havde lukket. Det er jo helligdag, så jeg ved ikke lige, hvor meget der er åbent. Men vi prøver så godt vi kan at finde lidt loppes. Nej, lidt genbrugssager. Vi fandt en vintagebutik, som er der åben, så nu prøver jeg lige det her. Ej, jeg ved virkelig. Jeg fikser det med lyset. Promise. Du skal sige, om den kan noget, ikke? Okay. Gæt, hvad den koster. 100 kroner. Nej, sådan en euro. 15. 35? Nej. Det er så røvdyr. Nej, det er alt for meget. Men den er rigtig flot. Ej, ikke sige det, for så ved jeg, at jeg køber den. Ja. Ej, lad være, fordi så skal jeg bruge 300 på den. Nej, det er 200. Det skulle da overhovedet ikke 300 kroner. Det er 250 jo. Det er 250 kroner. Pia, jeg svører, det er 250 kroner. Den top, jeg på lige nu, ikke? 2 euro. Den er ellers ret sej. Mener det? Ja.
Jeg glemte min bedste. Ja, de er mega flotte. Ej, piger, det kan man ikke have brug for i dag. Hey venner. Føj, hvad du har med, tænkte jeg. Lige nu er klokken 7:45. Jeg har fået shoppet, det så I. Stod på værelset og fik lavet nogle lektier videre for. Men jeg ville lave hårdt, mens jeg stadig kan huske det. Ej, I har set det, men nu gør det bare hurtigt. Hvad for Lawrence drik? Det kan være, at jeg tager på i aften, hvis det bliver alt for varmt. Og så den, jeg har på. Rigtig grøn. Ralph Lauren. Den er jeg også rigtig glad for. Jeg har fundet noget italiensk, noget pizza spaghetti værk, vi skal på i aften. Ej, Selma, Selma, kom lige. Det er fra Bærskesjule. Ja! Jeg er forelsket i hende. Nej, gjorde du? Ja, der gjorde. Stop! Ray makeup er koldt. Il faisait si chaud. Je suis amoureux de la lopale. Oh my god, Roman, jeg er i chok. I've been waiting for this one. Turn it up! Og den der smiley på. Hej, er det offensivt? Hvad gør I så? Okay, hjælp mig, hjælp mig. We are out. Vi havde fundet et sted, vi gerne vil spise, men vi tror ikke, der bor, så nu prøver vi at finde noget andet. Vi skal spise igen med drengene. Nu satser jeg på en bar bagefter. Artsy bar. Artsy. Jeg spurgte, om vi skal finde en artsy bar. Fordi det føler jeg lidt mere for end et eller andet hive. Godmorgen. Klokken er lidt i 10, og vi er på vej mod første stop på dagen. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal nogen af os. Jeg tror, det er en form for kursus, men det bliver sgu spændende, og vi er inde på klub i går igen. Ej, vi er med at få noget vin og nogle drinks, og så lige pludselig var det ikke så uoverskueligt. Det er vores sidste dag i dag. Folk var ret fede. Ja, folk var forfærdelige. Jeg græd og grin, vi græd og grin. Folk de var så flove, de stod sådan og sådan, spillede dejligt, og sådan. Vi skræmte en helt ud af klubben, fordi han var sådan. Men det er en helt anden sag. Det var i hvert fald, det var for en grinerende dag i går. Frida. Frida. Hvorfor er det så lyst? Ja, jeg har bestilt en caramel macchiato for første gang i mit liv. Jeg var nervøs. Caramel macchiato. Jeg var nervøs. Sygt rigtigt. Ja, den er så godt. Vi får lige noget frokost, og vi var på museum. Ish and Art. Vi har faktisk ikke særlig lang tid. Vi har halvanden time. Vi skal være der 16, tror jeg. Ja, det var halvanden time. Ja, halvanden time, så skal vi til på et eller andet museum. Ej, hvor er det sammen. Thea var showet. She was the show. Fuck, jeg er blevet træt med Thea. Jeg kan ikke spise mere. Du vil ikke have noget mere fra jer? Nej, jeg vil ikke. Kan vi ikke bare se, at vi kan finde et sted, hvor vi andre kan være? Du der. Så gør du. Vi har været på Flamingo Museet og set Flamingo Show. Man måtte ikke optage det. Så fed vlog i dag. Rigtig fed vlog. Fucking så godt. Okay, så træt. Oh my. Vi fik shoppet, pigerne er gået forvejen. Vi tænker noget tapas i dag, og så skal vi drikke sammen hele klassen. Vi har pakket vores kubber der, fordi i nat klokken 5, tror jeg, blev vi hentet i busser. Ej, hvor er det over. Så jeg tror også ikke, den står på klub i dag. Jeg ved ikke engang, om den står på bar. Det kan vi nok ikke. Lidt boring afslutning. En soft drink på terrassen. Ej, hvor lort. Jeg bliver ikke det. Hvorfor de ikke tager det fucking mainstream skinkelorte, vel? Bedre end agurker på den. Ikke agurker! Ja. Du ligner fucking god. Rigtigt, hvis vi først skal flyve 13. Jeg mener det sådan. Vi
Vi er i lufthavnen nu, og den er lidt i 7, og der går et lille rygte om, at vi først skal flyve klokken 1. Så ved jeg ikke lige hver gang mig selv, fordi jeg skal ikke sidde her i 7 timer. De andre de er gået hen og står i sådan en lang lortekø for at finde ud af det, tror jeg, jeg ved det ikke helt. Så det er, vi sidder her. Alle står der. Hvis I kan, så kan vi prøve at sidde sammen. Jeg har det der, vi har musik sammen. Simmer, hun mistede sin telefon på klubben. Så hun er sådan en ordentlig stenalder. Hun er nødt til at sidde og sådan lidt ikke bare. Hun ligger også sådan her kun af hun kan ikke lave noget. Så det bliver en lang flyvetur. Ellers kan man jo sove. Vi border om 20 minutter. Og jeg tror selv, at vi vil overkøbe et National Geographic's blad. Så hun har noget at lave i flyet. Show me, du er hårdt. Du husker lige på, at jeg ikke har min mobil. Ja. Yeah. Yes. Yes, gigante. Alle de står dernede og er ved at borde på flyet, og Selma har glemt sit boardingpas, så hun er ved at blive tjekket noget sikkerhedskontrol. Og hun glemte først security, og så glemte hun det igen på toilettet. Nej. Hvad er det, du har fået der? Jeg troede, det var sådan en ticket. Hun sådan der, hun råbte sådan af mig sådan 10 gange. Men I ved, at hvor skal du så sidde nu? Er det bare valgfærd? Ja, det ved jeg fucking ikke. Jeg vælger selv, tænker jeg. Griner. Ja. Så er jeg fandme hjemme. Jeg prøvede at sove, men det kunne jeg sgu ikke. Så jeg tog en kaffe. Ej, jeg er hjemme nu, og jeg er så men jeg tænkte, er der en bedre måde at slutte den her video af med på med et hul? Det tror jeg ikke, der er. Jeg købte jo lidt med Freja, inden vi skulle på den sidste restaurant. Jeg købte denne t-shirt. Pizza! Jeg har en, der minder lidt om, hvor der står kebab bagpå. Men den er lige det mindste. Den er sadelstram. Og jeg kan godt lide, at den sidder lidt oversized. Og jeg får så mange komplimenter på den. Så jeg, sådan, jeg gider ikke sælge den, fordi jeg gad godt have de komplimenter der. Den gav jeg 29 euro for, så det er sådan noget 230 dem. Så købte jeg den her sweater. Den købte Freja begge to. Det er sådan en nature-mærke. Virkelig lækker kval. Og så bagpå er der sådan en star. Den gav jeg 50 euro. Og så købte jeg noget andet, som pigerne har mobbet mig rigtig meget med, fordi at pigerne går i sådan en lille g-streng, nogle af dem. Så jeg var sådan, piger, jeg købte nogle underbukser, og de var sådan, oh my god, let me see, girl. Hej. Den købte jeg en træpakke af. Ej, og sådan, jeg er ligeglad. Det gør, at de ikke er sexet, men de er så stilede. Overvej sådan på en eller anden sommerferie med sådan en oversized t-shirt. Jeg men alt i alt en mega god tur. Jeg har haft det røvhyggeligt. Altså, jeg har haft nogle moments, hvor jeg grinte så meget, som jeg kan gøre det i 100 år. Det var så hyggeligt. Jeg vil ligge og slappe lidt af, inden jeg skal ned og spise lidt. Tusind tak, fordi du så med.